Det hele starter med en blyant, et stykke papir og en levende fantasi. Vi søger hele tiden inspiration til nye idéer i naturen omkring os. Ideen er at forsøge at fange og genskabe det, der allerede findes derude. De sofistikerede former, de smukke farver og de organiske bevægelser. Det er en spændende, udfordrende rejse, hvor vi bruger vores hjerter, sjæl og vision til at skabe de design, du drømmer om. Kun håndlavede smykker kan udtrykke den sande organiske skønhed i naturen og giver dit smykke et unikt udtryk. Vi tager os af alle trin i processen, så hvert smykke, der når dine hænder, opfylder de højeste standarder. Design inspireret af naturen, naturtro detaljer, håndlavede processer og kvalitetsmaterialer. Det er vores opskrift på at garantere dig de mest romantiske, holdbare og eksklusive smykker, du vil blive forelsket i.